Du der. Ja, dig. Som specialtilbud laver vi en giveaway. Kun til dig. Vi har tænkt os at forære 2 par Earpods væk. Hørte du rigtigt? 2 par Earpods? Ja, du gjorde. Alt vi kræver af dig er: nummer 1. Du skal like Preben og Herman. Nummer 2. Du skal like denne her video. Ikke Chubby Bunny Challenge. Ikke Chili Preben. Denne video. Så er der kun én ting tilbage. Nummer 3. Du skal like soundpod.dk. Så kort overblik. Like Preben og Herman. Like denne video. Og like soundpod.dk. Vi udtrækker en vinder den 1. februar 2014. Men vent, der er mere. Kun i en begrænset periode kan Preben og Herman få 10% rabat med rabatkoden HellePurup. Men skynd dig. Lageret er begrænset. Filmer du? Ja. Kun i en begrænset periode kan Preben og Hermans fans få 10% rabat. Men kun i en rabat. Kun i en begrænset periode kan Preben og Hermans fans få 10% rabat ved brug af koden HellePurup. Men skynd dig. Lageret er begrænset. Kan vi ikke tage den om en gang? Altså det der, du prøver at sætte i kuponen. Ja. Kør bare igen. Okay. Kun i en begrænset periode kan Preben og Hermans fans få 10% rabat med brug af rabatkoden HellePurup. Men skynd dig. Lageret er begrænset.